Okay, i denne her video, der skal jeg altså spille Roblox, og det har jeg gjort på noget tidspunkt før. Men altså, i dag skal vi spille Grow Garden, så altså, jeg er lige kun startet, men altså, vi kan da godt spille. Så lad os bare gøre. Og jeg har faktisk også en lille mission til dig. Jeg har tænkt, at vi skulle prøve at fylde hele min garden op med carrots. Og det skal vi nå. Og videoen er først færdig, når vi er færdige der. Så oh my god. Ham. Ej, vi skal vente. Hvor lang tid er det? Fuck, det er faktisk. Kan blive en masse carrots. Det bliver tordenvejr nu. Det er godt. Ej, nu kommer jeg til at samle det hele op. Det kan jeg ikke. Og ikke mange år. Oh my god. Det er ikke min her, men what? Hvor lang tid er det nu, der er til, at der kommer nye? 2 minutter. Det var næsten ikke noget til noget. Hvor inde for det her? Måske ikke helt dårligt.
Ja. Jeg tror, vi dropper den der ting med at fylde hele vores garner med. Men så i stedet for, tænker jeg lidt, måske at man kunne sådan bare, at missionen i dag var at fylde den sådan op. Sådan så vi gjorde den flot-agtig. Nogle gode sheets. Nej. Så må jeg bare tage det der. Okay, tomater i den her. Jordbær i den her. Og så må det så være. Så tomater, jordbær, blåbær måske. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg synes, det skal være. Starterpenge med det her nu. 1000 kroner, Apple Seed Crow All. Carrots kan der også være i dem. Det kan være den her. Oh my god, den her er jo flot, mand. Skinner rigtig meget. Chipmunk. Oh my god, den er gigantisk. To minutter. Kokomango. 10 millioner. Det er nok. En caballo. Give me one, please. Hallo. Han brækker hovedet, eller hvad? Tolv, 11, 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah. Jeg har 7 carrots. Og der er ikke flere penge. What? Garden. So I want to sell my inventory. 258. Og så kan jeg købe ikke en bunker, eller ikke den der. Jeg kan købe noget storage. Carrots. Oh. I can't go. Jeg tror, jeg køber watermelon eller andet. Jeg tror faktisk lidt hellere. Gun. Så skal jeg bruge. Sådan der. Jeg skal have monthly ring. 180. Stadig ikke nok. Prøv at samle ind nu igen. Et minut. Jeg kan skynde mig lidt mere for penge. Okay, jeg burde få meget her. 1000 vafler. Hvis jeg kan vælge tomat. Stadig godt.
Okay. Bum. Oh. Ikke den, heller ikke den. Den har jeg også til mig at købe. Ja, så kan jeg købe 2. Ja, så kan jeg købe mig. Okay. $62, 12, 57. $425 for nogle flip. Jeg har stadig grøn. En. Og så kan jeg tage sådan der. Oh my god, det ser da dumt ud. Oh my god. It was about to do. Jeg vil spørge til dyr. Det koster 50.000, men jeg vil spørge til dyr. Der er stadigvæk der. Vent. Ja. Ja. Oh my god, jeg lige spurgte min søster, om hun gerne ville give mig nogle penge, fordi jeg er mega fattig. Yes. Okay, ja. Hvad er der? Wow. Hvad?
Oh my god, hun kan ikke... Kan du så ikke give mig noget, der er værd? Noget værd. Noget, der er mega meget værd. Oh! Oh! Oh. Oh my god. Tak, Agnes. Agnes, prøv lige at se min garden. Agnes, herovre. Pup. Det er da sygt lort. Oh, tak, Agnes. Ja. Okay. Provence. Okay. Shit. Tomat. Bambu. Det er bare alt. Ja, men så var der ikke mere. Oh my god, så jeg fik bare en syg meget min store søster. Fucking sødt af hende. Hun kommer til at bande. Skal jeg lige spørge det? Det så lidt crazy ud med her. To blueberry. Okay, godt. Så, søsteren, du er syg. Men hvor er hun? Okay, men der. Tak, Agnes. Tak.
Mit kamera er slukket lige nu. Jeg viser lige hurtigt min søsters garden. For det første kan jeg se, der er noget sådan kuk eller hvad. Det ser ud som noget, og så kiste og sådan noget. En beanstalk. Okay, det er okay. Og hvad det nu, tomat. En streak om en sådan, det er jo lidt den hoved. Endnu mere beanstalk. Hvad min søster lavede. Vel, ej, hvor er sådan et stort hyggested herinde. Det kan vi se med dig. Nej, jeg gider ikke være sådan. Måske jeg sidde her. Jeg vil gerne have plads. Det er dejligt. Nu fører jeg ned. Er det der chimichurri eller hvad? Så er det en chimichurri. Den her har jeg drømt om i lang tid. Banana. Lights. Oh my god. Jeg skal faktisk også lige ned min kart nu lige. 5 minutter, 14. Jeg har lige plantet 100 carrots. Strawberry. Minimum strawberry elephant. Oh my god. If you scared me. Der er en eller anden journey. Vi kan se hans gang. Vi kan lige prøve at se hans gang nu. Okay, what? No. 100 likes, det er ikke dårligt. Evo Pumpkin. Det har jeg aldrig set før. En bedroom. Der er 2 i at kukke nu. En kæmpe krabbe. Jeg håber, jeg kan tage noget. Chicken chili igen. Hvad er det her? Pandekager? Hvad er det her? Det er et hummus. Det er en taco farm. Frost spike. Hvad er det her? Det er en Evo Mushroom 3. Hvad er det her? Det ligner en rev. En gulerod. Og så en sådan en her, en green bean også, ligesom min storsøster. Evo Mushroom 4 eller 5. Det er en guldbeanstalk. Hvordan har han fået en guldbeanstalk?
Ej, man kan se alt herfra. Oh my god. Det var da... Wow. Ej, det er faktisk sejt. Men det var da handskeren. Oh my god, den var faktisk mega fed. Synes. Nu skal jeg have den her gang. He left, bro. Okay, I står... Hvad er det der? Må jeg godt få sådan en? Hallo, må jeg godt få sådan en? Må jeg godt få sådan en? Hallo? Anders, må jeg godt få en? Må jeg godt få... Bro. Please. Please. Kan du bare lade være? Jeg vil gerne have en. Kom nu. Ray, jeg lever nu. Altså. Hvis du ikke stopper med at sige det der, så lever jeg altså. Hvad? Wow. Men de udknækker lige om lidt. Oh my god. Det skal vi lige se på. Og vi skal også lige have dem her. Plads. Ja. Og så skal den der på plads der. Ja. Så skal den der på plads der. Perfekt, perfekt, perfekt. Også helt perfekt. Okay. Og så kan vi gøre sådan der måske. Okay, det ser da godt ud. Ja. Lige man kunne tage nogle flere, hvis der var. Ej, de har desværre ikke flere. Det var ærgerligt. Der må man bare se sheets. Der er der godt nogle sheets herfra. Jeg tænker, når vi har plantet dem, så tænker jeg, at videoen skal være færdig. Jeg tror, det her det er sidste ting. Ej, vi skal også lige nå at udknække det her æg. Det tror jeg, vi gør her til sidst nu. Plantet de her ting. Så får vi det. Kan ikke lige skrive noget kommentar, hvis vi skal lave en tour af det her. Det kan være fedt. Nu gør det færdigt. Ej, nu planter jeg kæft herovre. Det er måske lidt dumt. Hvis så skal vi stoppe med det. Sådan der. Ja, Thor. Oh my god, min søster er fjollet. Thor. Okay, fint, så laver jeg en Thor. Altså. Hvad var det, du havde i hånden? Åh. Okay. Er den også ready? Okay. Lys over en hund. Det er ikke dårligt nok. Så er en hund i min garden. Hvad kan det næste være? Please, en hund. En kanin. Hvor sød. Jeg tænker, i næste video kunne godt lave sådan... hvad med det, der går med den der? Hey, Agnes, kan du ikke lige give mig den der? Agnes. Okay, hun gav mig den faktisk. Det
det havde jeg ikke lige troet. Så har jeg bare den. Og jeg planter også lidt det sidste. Og så afslutter vi videoen. Nå, men ja, det var den video for i dag. Så kan I ikke bare smide et like på og subscribe? Jamen, det var da en mega fed video.